klar? Ja. Det er godt. Yes. Du skal lige huske, at du skal helt ned i hulrummet. Du kan ikke lægge dig ned på den anden side, der er en tønde. Du kan ikke lægge dig fremad. Ja, jeg kan ikke, hvor langt du kommer. Jeg kan jo ikke... Nej, okay. Nej, det er det er limbo, det der! Ja, det skal jeg også passe på. Ja, så er det jer. Er det også? Ja. Så er det jer bagefter. Ja, så tager vi Belinda og vel, ikke også? Ja. Det gør vi. Jeg skal op på siden af jer. Ja. Så tager vi Belinda først, så. Ja. Find ud af det. Så. Det er så klart. Skål, Mia. Står du op? Ja, jeg står op. Nej, jeg filmer. Skål, Mia. Skål. Skål, Simon. Lad os bare tage fremad, Belinda. Ja, skal vi ikke lade dem komme under først? Skål, ven. Mark, klarer du den? Ja, hvis I bare kommer nu, fordi så har jeg den her. Hvis du skal I komme væk, I må godt skynde jer lidt. Jamen, vi kan ikke komme igennem, så længe jeg ligger der, hvor han ligger. Jo, I sejler bare, så skubber I sammen. Mark. I kommer væk. Mark, du ser til, hvis du skal afløses. Ja. Jeg har sagt, der var udfordringer. Bruger de selv, ikke? Hey, Mark. Er den vandtæt? Ja. Så bakker vi over den her. Altså, Marie. Prøv at se her. Hvad laver du? Kan du ikke den Mia. Ej, jeg har nede i en lille bøtte. Nej! Nå, hun vil have en skål på fingrene. Så kunne have tømt den. Super shot. Total action shot. Jeg bremser, jeg er så meget hårdt på. Nu kan jeg snart ikke se dig. Nu kan jeg ikke se dig. Nu kan jeg ikke se dig. Vandgevær, film. Vandgevær. Kamera er ikke vandtæt. Jamen, det skulle også på billedet og ikke i kameraet, ikke? Hænger den ikke i vejen, vel? Nej, jeg skal ikke op. Kom her. Jeg har lige åbnet en cola, så vender man kanonen sådan der, der er sikkert cola i hele bunden. Ja, det er det. Nej, skat, det gør vi. Graver ligesom en hund. Eller kunne du gerne en, der vil hjælpe med at grave et stort hul? Nej, jeg prøver bare at Det er sgu egentlig ret. Det er sagtens med bare. Det ved jeg ikke. Ja. Har du lavet? Altså, da vi endte med at have været færdige, der har vi lavet 5,5 kilo kød. Ah, Tine. Til 25 mennesker, mand. Jamen, det er både pølser og bacon og... Filmer du? Nej. Har vi nok med? Så vi kan godt spørge, om der er nogen, vi skal invitere, eventuelt om de vil over. Ja, Sådan.
kæft, hvor er der god, mand. Hvad er det? Tilbage. Skal de tømme for vand, så... Det er de nye Like My Fire. Ja. Med tænduler. Så lige fast på det. Mia, kan du Ja, holde pas på med det der, for lige pludselig er de smeltet. Det har jeg set før. Nå, det har du set. Ja, ja. Så er den omkommet mine sidste sandaler. Ja, præcis. Ja. Au. Sjovere. Sådan her, mor. Jeg kommer med mig udefra og nyde. Sådan her, mor. Jeg tror mere, jeg tager en sko af her. Det er koldt. Jo, det er koldt. Det er ikke koldere end i Danmark. Jeg skal lige med på til det. Det er jo lidt koldere herude, end det var derinde. Nej, det går hun ikke. Er det koldt, mand? Fuck, det er koldt. Det er helt sindssygt. Det er koldt, det her! Er du rundt i røven, mand? Hvad var det, han fik? Kom så! Kom så, Bertram! Er det virkelig så koldt? Fuck! Det var koldt, mand! Marie, du kan godt holde pause. Du kan godt holde pause, hvis der. Hvad skal du have? En kilo eller en red? Du har noget? Siger du? Ellers så har jeg Bendy, jeg skal nok finde noget slik frem. Men vil du have et af Simons vaffelrør? Så tager jeg lige to her. Det kan vi godt lide herovre. Ja, jeg kommer. Hey, Marie! Hej, nej! Må jeg godt bruge sammen med dig, mor? Jeg har en præsending, så du kan blive væk sammen med mig. Det er også i orden. Du har også mad. Ja, så er vi langt. Det er også Jeg har skumpeduser blandt andet, og pandekagemix. Så vil jeg gerne blive væk sammen med dig også. Nice. Jeg er sikker på, at Mia også er pandekagemix. Ja, det ligger i alle tunder. Det er det, jeg mener. Alle madtunder. Der er lige så impulsivt. Bag, Marie. Nej, bag. Bag. De er jo fri nu. Jamen, han kommer nu. Den var jo stille og rolig i dag. Ja. Hey, Freja! Det var godt. Det var skide godt. Pia, vi er nødt til at tage et billede af Øjeblik. de ståler med. Det er myggenet. Også ikke. Også lidt meget. Man skal sidde i det komfort der. Det er svært. Ja. Så kan du styre. Ja. Nej, det tror jeg heller ikke, fordi han skal opad. Det tror jeg simpelthen ikke. Nej, det skal han ikke. Der må en af hans andre sejle på. Det skal jeg nok gøre for. Ja, det. Det er egentlig også kunne sejle morgenkamera, det er også en af men... Hvad? Ja.
Er det sjovt, Tanne? Ja, det går fint. Det ser meget godt ud, det der. No problem. Jeg filmer. Hvad? Jeg filmer. Det var en mega griner, du ligger og vi skal med det. Ja. Nu er der altså snart inde, for jeg ikke kunne sige galt. Det er jo. Jeg tager det stille og roligt. De er gode til at udtale os om den. Hvad bliver det til? Bliver det til kaffe engang, Ida? Ja, skal vi aldrig have kaffe? Det er vel til te, det her. Og så bare gassen ind den vej. Ja, med ekstra... Med ekstra stor ansjose i stedet for bøffer. Hvad meget skal jeg dreje den? Den anden. Mindre. Der er ikke noget galt med en suge, så den er ret godt. Så holder du den bare lige inde i et stykke tid. Er der nogen, der sidder og tager myggene væk, hvis der kommer myg? Myg lige i såret, ikke? Det ligger ikke i såret. Det ligger ved siden af. Nej, det var Rebecca ude og lave. Det er ikke ligesom Kaja. Lige hvad du vil lave den her. Det er rigtig flot. Det skal bare være en gylde. Jeg siger dig, at jeg så det. Lige lidt mere på den side. Så ser vi lige, at mor har kommet med en tallerken. Jeg kunne også sige op på det. Nej, er den til mig, Bjarke? Det regner lidt. Ja, det går super hurtigt. Det er skidegod. Så har du din første pandekage. Der er flere pander der. Kimi. Her en pande lige der. Det var du god til. Laver en pandekage til os her. Det var en god 47 det der. Ja, den er dejlig. Den er fandme. Det er synd, den har fået sådan en dårlig ryg. Det er dårlige ryg, der er kommet på, at de har lavet op for ryggen. Med de andre nede fra Bjarke. Det ser ud som om, du har prøvet det før, Bo. Ja, det her? Mere end en gang, vil jeg sige. Jeg tror, jeg har lavet flere tusind. Nu venter vi bare på den lokale bodega, efter de havde været ude at spise. Det ved man jo aldrig, hvad? Man ved jo aldrig. Ja, så kan du ikke engang at holde den. Er den her færdig? Men hvor du gør den der... Bo, må jeg låne... Ja, vil du ikke låne den der? Jo. Så skal nok lige vente den lige at brænde olien af. Sidder der en på? Ja. Ja, tak. Den er helt varm. Med dit nye bestik. Så skulle hun op og ligge i sengen. Så kommer så op og ligge i sengen. Var det godt nok? Så spurgte jeg hende, om hun ikke sove videre. Så var Ja, men det er da også lidt svært. Eller skal jeg hente noget til dig? Jamen, du spørger Manja. Far, jeg Skal du hvad skal du? Så og så sætter vi den over på min side. Det virker jo. Hvad for noget? Mand. Det lyder meget frygteligt. Nu skal jeg se, at Ola lige dit Modja! Hvis det er din, den her. Det er det. Nu er det sort, Mark. Kan du ikke lave en, der ikke er sort? Nej. Godt grebet. Godt grebet, Maja. Skal jeg kaste højt? Nej, ikke for højt. Det er bare sådan en skål med protein. To i en lidt.
Jo, jeg vil gerne op i, men I kan ikke holde mig. Så jeg skal hurtigt op i. Det var ikke længe, du nåede at have tørre sko på. Nej, det er okay. Kan du holde lidt frem, Marie? Det er godt spændende allerede. Sådan. Og udenom den der, yes. Hvor er I gode. Godt. Godt, Sabine. Jeg kan godt lide, at Bo sejler med alle børnene, og alligevel er den, der kommer bedst igennem. Det gør man, når man har børnene med. Ja, der er en halv liter. Ja, det er fint. Så, kig på. Er den her? Det tror jeg. Det virker så meget godt her. Gør det. Nu må lige med 2 kommer og gøre det. Længere deroppe. Ja, vi skal længere over på salen. Er I klar? Ja. Sådan. Hej Mia. Jeg kommer lige ned ved siden af dig. Var det den sidste, der kommer nu her? Ja. Sådan. Jo, Musse! Vi har fået den stukket af. Dem har I ikke så mange af. Men det er min kanon, så kan jeg sgu lige så godt hoppe ned i nu. Nu så? Nå. Godt. Nej, nej. Så sejles ind på stenene. Så sejles ind til kanten, Marie. Du skal ikke sejle væk, så kan jeg ikke filme. Ja, mand! Så længe den ikke sidder fast. Jeg kan ikke nå den. Ja, jeg kan ikke nå den. Skråt til højre, ja. Og så skal I holde til venstre. Venstre! Venstre! Færdig nu! Venstre! Og så skal du til højre. Til højre. Nu kan du næste. Færdig nu! Ja, der er nogle sten stadigvæk. Nå, har du taget fedt billeder? Prøv selv at tage Bjarke, der ser over brænde. Ja, det skal jeg godt gøre. Jeg tænker, prøv lige at holde her, Bjarke. Eller, Bjarke, undskyld. Mark. Skal lige tage et billede af Mia, mens hun står og filmer? Hej! Der var der bare ikke nogen billeder af Mia. Vi får nogle flere, der står og sidder på den. Ja, der skal være noget mere tungt her. Jeg er Så det er jo ikke noget sådan en lille mys.